Findes der noget bedre, end når den første forårsho bryder igennem, og haven kalder? Hele familien, der samles om et veldækket bord, og luften, der fyldes af barnelatter og kærlig magi. Nyd foråret sammen med alle de glade dyr. Slip energien løs og skab nye minder med dem, du holder allermest af. Københavns Zoo. Det er tid til at gå i haven. Start jeres tur på zoo.dk og vind en frokost for venner og familie og kom bag om zoo.